God aften og velkommen i det nye teater. Vi gør dem venligst opmærksom på, at enhver brug af kamera under forestillingen ikke er tilladt, og beder dem samtidig slukke eventuelt tændte mobiltelefoner. Rigtig god fornøjelse.
fantomer har vi her, som vil fascinere. Asse, Robert, Dampana, ja, Shakira. Thank you.
med bekendtgørelse fra Monsieur Oscar Hammerstein. Christine Dahl forlod Frankrig i morges for at synge ved indvielsen af hans nye Manhattan Operahus. Thank you.
Thank you.
handler os. Kom nu far, kom her og leg. Se hvad de har givet mig. Hvad? Vel, Thomas Berg, vi synes om den slags æber. Jeg tror, den par, han er sat i jeres fald. Far sammen med det kvælseste kvæber. Hvad skulle vi på den galej? Kom nu, far. Kom her og lad. Stop. Så er det nok. Jeg sagde nej. Skal du absolut spille nu? Synes det er smukt. Hvad er det, du spiller, Gustav? Det ved jeg ikke. Nogen var bare på fyre. Ja. Men det giver mig hovedpine. Tak med ro, skat. Mr. Hammerstein ville da ikke gøre noget for tøj, skat. Han sårer vores stolthed. Det er dumt, vi accepterer. Vi mangler penge. Det er alt. Det har vi tit diskuteret. Og det er selvfølgelig min skyld, at vi nu er uenige hold. Lad os tage hjem, skat. Hvis det er at blive. En melodi. Ja. Hvad er det? Det er fra Hammerstein. Han vil gerne mødes med mig i hotellets bar alene. Alene? Ja, det er muligt, at han mangler høflighed, men han har da en vis savoir-faire i sin valg af lokalitet, når man skal tale i forretning. Hold, vent. Hvad nu? Og vil aldrig dig, når jeg beder, elsker han mig slet ikke mere. Åh, min lille skat. Så sine din sjæl.
holder Hammerstein betalt. Jeg vil fordoble dit honorar for en aftens arbejde. Her på mit teater. Nej. Bare en aften, Kristi. En sang. Det er alt, hvad jeg beder om. Hvorfor skulle jeg gøre det? I 10 år har du lavet os tro, at du er død. Og så lopper du os herover og forventer, at jeg gør alt, hvad du beder om. Underkaster mig igen. Jeg gør det ikke. Jeg skylder dig intet.
Kristine. Alting har forandret sig, Bonnie.
Søren. Vi ses i morgen aften til koncerten. Og jeg er sikker på, at vi begge vil overgå jer selv. Farvel. Vent. Jeg kan jo forklare, hvordan det er til. Men er du ikke sød, når jeg siger efter Gustav? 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 Mens jeg forbereder vores eventyr. Må jeg? Spiller den unge dreje? I'm gonna make you mine.
tale med Mr. Y alene. Men for det hjælp mig. Spüre mein Verhalten, er hat die Welt.
Alt, wie man Gott
op, hva? Det er næsten morgen. Jeg bad om en til. Ja. Rejs. Min vagn slutter lige nu. Og så kan det også være, at du ser på ordentlig regning, okay? Måske ved han, at man stiller op med sådan en... Men så er det ikke som dig. Hvad man stiller op med sådan en som mig? Har du et spørgsmål? Det har det været lige siden begyndelsen. Hun savner sympati. Jeg giver kun kvælder. Hun søger harmoni, men forskanderer. Hun beder om kærlighed og ideer. Hun får kun hæstighed. Hvor kan hun elske mig? Till att här, här I kommer dig, vi sitter i fall.
på det. Når han hører hende synge igen, når hun synger. Man må selv, jeg vidste, jeg vidste. Men sandt at sige, har hendes musik altid været lidt af et mysterium for mig. Meget mere i det end bare musik, monsieur. Tro mig, jeg så det. Bare for at hende væk herfra, for vores allesammens skyld. Sejl endnu i dag. Glem, hvad der er sket. Skynd jer væk herfra. Glem, hvad I har set. Hvad er det, de siger? Hvad er det, jeg siger? Slip mig! Hvis han først trænger i din sjæl, kan han få hende til hvad som helst. Her er alt kun kvæl. Hvad for selv siger det ikke? Men! Han er ikke med fisko, at de ved det. Men han kommer til alt. Er han ikke andet end en banal cirkusgrøjler? Jeg er ikke den mindste bange for ham. Hey, en til. En til! Ikke den mindste bange for mig, siger de. Ja, jeg slår dem ihjel. Flabede laps. Bilder de dem ind, at de ejer mere af min sjæl, end jeg, der er min hustru. Det er bare muligt, at deres musik taler til hende. Men hendes hjerte vil altid følge mig. Tror de det? Tror de virkelig det? Følge dem. De. Med al deres charme. Se dem selv. Lagt i sprit. Lyft i gæld. Nydeligt. Har de lyst til en lyst? Alle tager den sidste. Og se dem selv. Smilet ål. En duel, vævemål, se med dig, fis med mig, fældens markens sidste. Hvor Kristien skal vælge nu, lad hende derud der selv og min. For sen synger hun, så har de trøjer knap, så ud af byfint, som et lyre vildt. Ikke vil, det var jeg, med os selv. Oh,
gjorde. Anden tager den sidste. Thank you.
han sige. Thank you.
elskede hustru.
til Coney Island. Jeg tog en lille tur på grund af dig. Jeg er jo min mor og tog med hvert et ord og kendte ikke til at sige nej. På Coney Island, at alting koster penge, er jo kendt. De fik, hvad de ville have, for din skyld sagde jeg ja. Så se dog, se dog, hvor er let. Thank you.